Hej og velkommen endnu en gang til Vinimportørens Lod. Jeg har en vin, som kommer ind hjem her i starten af februar, som endnu en vin, som I har mulighed for at købe til forsalgspris minus 10%. Jeg ved ikke, om I kan se den. En Riesling fra Günther Steinmetz, Stefan, som han hedder i dag. Og den hedder intet mindre end Veldenser Grafschafter Sonnenberg Alte Reben Riesling. Boom. De elsker de der lange, uhyggelige, herlige navne nede i Tyskland. Men det er en mark, 70 år gamle vinstokke. Med 10%, så er vi nede i lige tæt på 95 kroner. Det er sgu billigt. Og det er vin, der kommer hjem nu her, sammen med alt det andet fra mange af producenterne her i start februar. Den her vin er for mig Stefans bedste vin til prisen. Kort og godt. 105 sælger jeg den normalt til. Og det gør jeg også, når den kommer hjem. Hvorfor er den så den bedste? Det er den, fordi den er ekstremt mineralsk. Virkelig stenet, kantet, og ikke sådan så typisk mosel, som mange producenter leverer meget af det her lidt for søde, lidt for tutti frutti-agtige frugt. Men masser af flint og røg og sådan lidt kant og noget, hvad hedder det, der er også frugt, der er mirabeller og sådan fersken, skinnet nærmest, det her lidt bitre. Så meget sådan intens næse, tør næse, og det kan jeg godt lide. Syren er helt sådan fuldstændig knivskarp. Ja, snit papir over alt det her fis. Virkelig skarp, virkelig tæt pakket syre, frisk syre, flintet, kantet og stenet. Det er super godt. Og det er i mine øjne genialt glas Riesling. Til ikke ret mange penge. Så smut ind, køb dem i forsalg nu. Under 100 kroner. Det er sgu ikke så dumt. Kan I have en god søndag. Hej.